Jeg er fra Det Grønlandske Hus. Jeg arbejder i Det Grønlandske Hus i Aalborg. Det er første gang, jeg er på filmfestival her, Nordisk Filmfestival. Mm. Har du glædet dig? Ja, det har jeg. Fordi det er en stor aften for os. Vi har fået lov til at være med til at arrangere den her aften, grønlandsk aften, hvor vi både har hørt musik allerede og smagt lækker mad. Arctic Street Food, det er vores projekt. Jeg kan lige reklamere lidt her. Med unge fyre og kvinder fra Grønland med grønlands baggrund, som kommer og laver mad. Og Det Grønlandske Hus, de kan man sige støtter op om dem, og de kommer ud alle mulige forskellige steder, for eksempel her, og serverer lækker mad til folk. Og hvad er grønlandsk mad for eksempel? Jamen altså, det er jo primært råvarerne. Så det er for eksempel hellefisk i aften og rejer. Masser af fisk kører vi med. Og så kan det også være, hvordan man har tilberedt det. Det kan også være nogle andre typer fisk, end man er vant til. For eksempel amacetter, som er sådan nogle små minifisk. Ja. Spændende. Og så skal du ind og se Lykkelænder her bagefter, eller hvordan? Ja, og den film har jeg ikke set før. Så ja, jeg er selv vokset op i Grønland, så har meget stor interesse for Grønland, og glæder mig til at se Lykkelænder, som skulle være en rigtig god film. Og så er det også spændende, at der er nogle af dem, der har været med til både at lave filmen og en skuespiller fra filmen. Så det er også med til at gøre det til en stor oplevelse, tror jeg. Ja. Jeg er filmens hovedproducent. Jeg er også filmens kreative producent, og det betyder, at jeg har været med i operationsrummet også på indholdssiden siden 2013-14 stykker. Og arbejdet tæt sammen med både Lasse og Vivi igennem hele processen. Jeg hedder Lasse Lav, og jeg er instruktør. Jeg hedder Vivi Nielsen, og jeg er både skuespiller og... hvad var jeg? Mange ting. Fixer og produktionsleder og oversætter og så videre. Og I har jo lavet den her film. Hvordan er det at komme på sådan en filmfestival her og vise den frem? Jamen det er rigtig dejligt, også fordi at vi vil gerne vise det til dansk publikum så meget som muligt. Fordi vi synes, det her diskussion mangler. Så det er vi altid glade for. Og så det er jo et flot program og et flot rum og et sted at være. Så og god lyd og billede, så det spiller. Ja. Og folk, der har nogle meninger omkring filmen også, er det noget, I tager? Jamen det tager vi altså som velkomst, fordi at det, folk tager sig, har nogle holdninger til en film, det betyder, at så har vi rykket noget. Hellere have det, end folk bare går hjem og ikke har tænkt, at ja, det var så den film. Så det der med, at man får følelserne i gang, det er kun en god ting. Fordi så får vi snakket, og man får det ud, og man får talt, og det er godt.